God eftermiddag alle sammen derude, og rigtig hjertelig velkommen til det her lille webforedrag om Vietnam. Jeg hedder Torben, og er rejseleder her i Risiko Rejser, har været fuldtidsansat nu i 13 år. Og den destination, jeg skal snakke med om og fortælle jer om, det er den største af de destinationer, jeg har haft nu i en årrække. Det første skilt, jeg skal fortælle jer om, det er Risiko Rejser, står der velkommen til, og I kan se, at det er et rejsebureau med mere end 25 år, er det nu mere end 25 års erfaring med at lave kvalitetsrejser til hele verden. Oprindeligt fra Risiko, man har nu en årrække ligget her i Randers, det vi må beskrive som værende hovedkontor, og så er der så også i tidens løb kommet et kontor til på Store Kongensgade ind i København. Det første handler egentlig kun indirekte om rejsebureauet, det er på grund af den situation, verden er i lige for tiden, og selvfølgelig dermed også Danmark, jamen så giver man nu tryghedsgaranti på de rejser, I måtte gå ind og bestille og købe. Forstået på den måde, at de øjeblikke, der kan vi ikke rejse ud, men I kan roligt bestille alligevel. Det sker der ikke det mindste ved. I vil få pengene tilbage, hvis vi kommer hen til det punkt, at myndighederne også, naturens gravbygges, siger, så kan man ikke tage afsted. Så I kan roligt, I kan bestille, og I kan købe, og I kan gøre lige hvad I vil omkring den rejse, I måtte ønske at tage ud på. Udover de selvfølgelig også er med i alle de andre organisationer og regler og lovgrundlag, der er omkring at tage ud i verden og rejse. Så I er i trygge og sikre hænder. Turene, deres slogan, det er jo din rejse, vores passion, og det er efter så mange års ansættelser i firmaet, så mener jeg i den grad, at det er der fuld belæg for at sige, at det er det. Det er en passion at skabe de her rejser for jer ude i verden. Til de største seværdigheder, men også til de små overraskende lokale oplevelser. Og det er noget af det, som jeg også vil illustrere for jer i de mange billeder, som jeg vil vise jer med et lille øjeblik fra Vietnam. Altså indholdsrige rundrejser, hvor I får et stort både output og input både før, under og efter rejsen. Og der er meget inkluderet for eksempel alt, hvad der hedder entréer, bare for at tage et eksempel. Mad er typisk halvpension med morgen og aften. I Vietnam er en afviger markant, fordi der er voldsomt meget mere inkluderet i den pris, I kan se inde på hjemmesiden, hvor I også kan læse de detaljerede programmer og bruge det som udgangspunkt for at stille spørgsmål til os videre. Gode priser på baggrund af det her jyske købmandskab. Jeg vil også sige lidt senere, hvorfor man kan vælge Vietnam, og det handler blandt andet også om den pris og kvalitet, man får derude. Erfarne og passionerede rejseledere, som enten bor der på destinationen, eller har boet der, har arbejdet der, eller på anden vis har opholdt sig sådan, som man har fået en bred og dyb viden omkring destinationen, som underbygger den her trygge og veltilrettelagte tilgang til turen. Og hvis vi tager bare lige Vietnam her ganske kort, så har jeg haft 105 grupper i Vietnam, og jeg er kommet derude nu i 13 år, og hvis jeg lægger alle tiden sammen med også mine egne private oplevelser, alt muligt andet, jeg har lavet der, så vil jeg tro, at jeg har opholdt mig cirka 6 år i Vietnam. Så jeg er tæt på at kandidere til at være en af de, der har erfaring med landet. Det er om det. Der er nogle praktiske ting omkring Vietnam, som adskiller sig markant fra de foregående foredrag, jeg lige har holdt, fordi vi nu skal oversøges. I skal love mig, at I får tjekket jeres rejseforsikring. Jeg siger igen og igen, det er kun det bedste og det mest dækkende, der er godt nok. I har det måske i en eller anden sammenhæng derhjemme, og ellers så vil rejsebureauet hjælpe jer og rådgive jer og sikre, at I får den rigtige rådgivning og får den rigtige rejseforsikring med. Men altså, i mine øjne, det er kun den mest og allerbedst dækkende rejseforsikring, der du. I skal have et pas, og her der er det helt specifikt omkring Vietnam. Det skal være gyldigt i et halvt år fra den dag, I tager afsted på turen. Det skal I simpelthen kontrollere. I skal ikke have visum derude, kun hvis I forlænger turen med et længere ophold. Altså for eksempel bliver ude på nogle af badehotellerne til sidst for at få 4-6 dage ekstra, ja, så skal I have et visum. Det kan I søge om på nettet. I kan få hjælp på hjemmesiden, og I kan få hjælp ved at kontakte rejsebureauet her. Skal I have visum, så skal I også sikre, at der er to tomme og blanke sider i jeres pas. Det er bitter erfaring, og jeg erfarer det. Det skal der. Så vær sikker på, at det er gyldigt i et halvt år, og der er plads til et eventuelt visum. Men altså, hvis I bare melder jer til en tur, skal I ikke have noget visum. Så er der også noget omkring vaccinationer, og der har vi tidligere sagt,
at difteri, stivkrampe og hepatitis, den man får, man kan risikere at få igennem mad og vand, det er et must, at man har den med. Det bliver ikke kontrolleret eller noget som helst, men det er det, man bør have med. Så må vi se, hvad fremtiden byder, fordi vi altså har den her pandemi, og det vil jeg slet ikke gå ind i, fordi det ligger lidt ud i fremtiden, og det vil der komme nogle meget klare, tydelige meldinger på fra myndighederne på her og i Vietnam. Men vi må antage, at der kommer et eller andet, som vi skal forholde os til. Så er der valutaen, og den er jo specielt derude, den hedder, jeg kommer til at fortælle lidt om den senere. Men de store gangbare hævekort, betalingskort, de fungerer da rigtig fint i Vietnam. Så have for eksempel to forskellige medier, hvis I har mulighed for det, og ellers have et mere med, hvis I rejser sammen derud. I skal ikke begynde at hæve dong herhjemme. Man kan godt nu, det har man ikke kun tidligere, men det er markant bedre, klart bedre at få vækstet eller hævet derude. Dollar, amerikanske dollar, US-dollar, de er også gangbare derude. Jeg anbefaler helt klart, at man kun bruger den lokale valuta. Man kan tage US-dollar med derud og få den vækslet. Men ellers så kan man kan hæve, og man kan veksle overalt i byerne i hvert fald af den her lokale valuta, der hedder dong, og den vil jeg komme ind på lidt senere. Det er oversøsk, og det er lidt længere. Det er typisk med et stopover i en lufthavn, altså et flyskift, og derfor så anbefaler jeg altid, at man pakker sine kufferter 50-50. Altså at hvis man rejser to, så har begge parter noget i hver kuffert, hvis den ene er den ene eller anden årsag. Det sker heldigvis meget, meget, meget sjældent, men så har I altid noget med derud. Ha' en god håndbagage med, hvor I har til det første døgn eller to, og altid jeres medicin i, hvis I bruger det. Så det var sådan lidt praktisk, og så kan vi ellers tage hul på og få snakket om det her vidunderlige land. Det er S-formet land, 30.000 kvadratkilometer større end Italien, 331.000 kvadratkilometer er det. Til gengæld så bor der nu snart 40 millioner mere, end der bor i Italien. Vi nærmer os 100 millioner mennesker, indbyggere, vietnamesere i Vietnam. Der er to klimazoner, det vil sige, der vil på alle ture, der vil der være en eller anden form for forskel i vejret, i hvert fald frem til omkring marts måned, hvor Vietnam bliver mere stabil, og der er sådan stort set varmt og den type vejr i hele Vietnam. Men der er to klimazoner, tropisk og subtropisk, og det er noget af det, vi også sådan, skal forholde os en lille smule til. Det kan godt være, jeg bare kan det sådan skiftende danskere vejr op i nord, altså det er værligt, det skifter, i hvert fald frem til hen omkring marts måned eller deromkring. Ja. I kan se naboerne, genboerne, Kina i nord, det er der, de kommer fra, det er derfor, det er Vietnam, folket eller vietnamerne i syd. Og så inde på den vestlige side, der har vi Laos og Kambodja. Thailand er med også, men de har ikke grænse ind til Vietnam. Nede i den sydlige ende har vi Thai-golfen, og ude på den østlige side, det sydkinesiske hav, som vietnameserne kalder for Østhavet. Og det har noget at gøre med deres forhold til Vietnam og den historie, den fortælling, der har været omkring det. En tur til Vietnam, den vil typisk i langt, langt, langt de fleste tilfælde, og i hvert fald i risikorejse tilfælde, altid starte i nord og bevæge sig sydpå. Og det har noget at gøre med netop klimaet, som vi lige har snakket om. Det har noget at gøre med fortællingen i den historiske udvikling. Vietnam bliver grundlagt, etableret fra nord og udvikler sig ned sydpå. Det kan have noget at gøre med, at vi kommer til at opleve menneskene i en bestemt rækkefølge, og maden forandrer sig også på turen ned igennem Vietnam, hvis jeg skulle give nogle eksempler på, hvorfor det er en rigtig god idé at starte op i nord. Man flyver ind til hovedstaden Hanoi og har altså en mellemlanding undervejs fra København. Lige for tiden, der er det med Emirates, eller det var det i hvert fald, inden vi stoppede med at tage derud. Og så hjem fra Saigon, eller den, der officielt hedder Ho Chi Minh City, ned i syd, og på samme måde med en mellemlanding i Dubai, som på vejen ud. Så det er i hvert fald den virkelighed, der hersker nu. Vi har en strid tur derud, og jeg skal lige ganske godt gennemgå den. Vietnam nord til syd, det er den store klassiske tur, hvor alle de store historiske steder, alle de store kulturbegreber, alle de store byer, alle de bærende fortællinger, de bliver involveret i turen her. Og I kan se, det er 16 eller 20 dage, og 20 dage, det er simpelthen fordi det er
kan inkludere en forlængelse. Men ellers basisturen, den er på 16 dage, og det er den store klassiske tid, der kommer altid et spørgsmål på, hvornår tager man til Vietnam, og det er altså den store rejsetid for vores del af verden. Det er fra oktober så hen i april. Det er der, hvor vejret det er tilgængeligt for vores del af verden. De store attraktioner, Hanoi, Halongbugten, de to store kulturbyer i midt, kongebyen Hue, Silke, handelsbyen Hoi An, og så, jeg kalder den Saigon, jeg håber, I bærer over med mig, jeg har det bedst med det gode gamle navn, Ho Chi Minh City, altså Saigon. I skal en tur i Mekong-deltaget, og I skal en tur ud til kystby Phan Thia, der er masser af lokale oplevelser, og slappe af og puste ud og nyde solen og stranden og vandet og den gode mad derude. Det er sådan et grov træk den. Og den næste, det er sommeroplevelser. I kan se, der er forskel i tiderne, og I kan se, der er forskel i priserne. Det er altså en tilpasset tur, som typisk løber kun i juli måned, eller lige deromkring. I kan se de mere præcise datoer inde på hjemmesiden. Det er lidt den samme tur, men i en tilpasset udgave. Lidt kortere tid, lidt lavere pris, en lille smule ændring i programmet, men kommer rundt omkring de samme steder. Med nogle enkelte undtagelser, for eksempel ved Hanoi, da man nede syd, vest for hovedstaden i den helt vidunderlige Mai Chau-dal, og så kommer vi et andet sted ned i Mekong-deltaget, og så er der ikke Phan Thia med, altså ude ved kystbyen. Men ellers så ligner de to hinanden på mange måder. Der er nogle gennemgående træk. Og så er der de to andre ture, som også har noget til fælles. Fascinerende Vietnam fra Sapa til Mekong. Og her kan I se, der sker noget helt afgørende. Stadigvæk Hanoi og Halongbugten, men her der bevæger man sig op nordpå i nogle af de her bjergeområder, der er op i nord og nordvest for byen især, op i det meget berømte og kendte område, Sapa blandt andet. Så springer turen her, den springer hele midt Vietnam over. Der er ikke noget Hoi An, der er ikke noget Hue. Til gengæld så er i højlandet, nord for Saigon, kystbyen Nha Trang, og så er der højlandsbyen, Dalat, hvor man kører op til fra Nha Trang, man flyver fra Hanoi, og man kører i bus og oplever undervejs ned til Saigon. Og der er der et udvidet program, altså man har simpelthen overnatning ned i Mekong-deltaget, men her er der heller ikke Phan Thia med. Hvis ikke man køber det som tilkøb, så vil man komme til Phan Thia. Her er så på samme måde som den første nord-til-syd-tur en tilpasset udgave, mindre færre dage, skal jeg sige, og en lidt lavere pris, men bliver også afviklet i oktober, april, altså den store rejstid. Men ellers minder den på rigtig mange måder om den foregående tur, fascinerende Vietnam. Hvis man for eksempel ikke har så meget tid til rådighed, jamen så er det en fin løsning at vælge Vietnam, Halong, Højland og Mekong, altså nogle af de hovedpunkter, der er. Og så er der en tur, den vil jeg egentlig ikke gå ind i, udover jeg siger en lille smule om Mekong-taget lidt senere, fordi det er rigtig meget også er en tur til Kambodja, men da den inddrager en del af Sydvietnam og Mekong-deltaget, jamen så skal den selvfølgelig lige kort berøres her også, en tur, der også skal berøres her, hvor I blandt andet er ude og bor overnat, og vi bevæger os på Mekong-floden, altså på et flodkrydstogt en del af tiden. Men ellers også Mekong-deltaget, og Saigon er også inkluderet i den her tur i Vietnam. Det var det. Det var simpelthen den fysiske ramme, som den i nogle store træk kommer til udtryk. Og ellers så vil jeg bruge de første blok af billeder her. Dem vil jeg bruge til at pege nogle af de store naturområder ud. Jeg skal måske lige gå en lille smule tilbage. Og sige, hvis vi kigger på den fysiske ramme, så er der jo et stort floddelta op i nord, altså den røde floddelta, og nede i syd er der det andet store og meget fertile floddelta, som simpelthen er opkaldt efter Mekong-floden, altså Mekong-deltaget. Det er de to store fertile områder, og så kan I se, at Vietnam er jo lidt smallere, men også med landbrug og fertil jord, men ikke på samme måde, som man ser de to store floddeltaer. Jeg skal lige frem til det næste billede igen. Det er jo, udover at det er en del af naturen, det er en del af den store mytologiske fortælling om, at de er dragbørn ude i Halongbugten, altså de landende dragers bugt, de her kalkstensformationer.
et område, der dækker lige knap i 1600 kvadratkilometer. Det ser vi selvfølgelig ikke det hele. Men det er mageløs natur, det er helt enestående, og det er på både på UNESCO's verdensarvliste, og det er på listen over de 7 nye verdensnaturvidunder. Og floderne, dem vil jeg også inddrage i fortællingen. Vietnam er et flodland, det er et vandland, som vi bevæger os rundt omkring, og vi bevæger os ud på det, og vi kører tværs over det og kommer igennem det, og det er det, der er nogle af de to store fortællinger, især op i flod, eller op og ned i de to store floddeltager. Så jeg vil inddrage det som en del af fortællingen om Vietnams natur, også fordi vi tager jo ud på den. Det er i Midt-Vietnam, hvor vi sejler på floden ved Hoi An, og ruer lige ind i, at vi ser nogen, der fisker på den her meget smukke, traditionelle vis. Kommer lidt flere billeder ud fra Halongbugten. Jeg skal sige, alle mine billeder, alle de billeder, jeg viser til jer, det er nogen, jeg selv har taget. Det er taget med min iPad, det er kameraet, der er i min iPad. Det er altså taget lige her på stedet. Der er det vejr, som I ser på det her, og jeg har mine grupper og mine gæster omkring mig med nogle ganske undtagelser, hvor jeg har rejst rundt alene og fundet ting og sager frem. Så er der nogle af de bjergrige egne, og en af de steder, det er på sommerturen, hvor vi tager op i Mai Chau-dalen. Det er 3,5-4 timers kørsel nede syd for Hanoi, og en helt anden verden. Og det er her, man også kan få et møde med de etniske minoriteter, som vi også vil komme til. Jeg kommer til at fortælle en lille smule om den lidt senere. Men det er der er 54 befolkningsgrupper, eller sådan grupper i Vietnam, og de 53 af dem beskriver man som etniske minoriteter, og så er der hovedgruppen, der hedder Kin eller Viet. Vi får lidt mere med Halong, vand og floder. Igen er vi tilbage ved Hoi An, men nu er det jo i et andet område. Vi cykler på alle turene, typisk to gange, fordi det er meget populært, og det er en god måde at komme ud tæt på og komme ned på, både på mennesker og på landskab og duft og stemning og atmosfære, og opleve på en helt anden måde, når man bevæger sig på en cykel og ud igennem et miljø, som man jo ellers ikke kan komme til med hvis man kører bus eller bil eller på anden vis. Altså cyklen er et sindssygt godt transportmiddel til at komme ud til nogle af den her type oplevelser. Det er lidt uden for den her gamle silke- og handelsby Hoi An. Men der er også Mai Chau, og der er de her store rigsområder oppe i bjergene, terrasserne, og nogle helt andre huse, nogle helt andre levevilkår, som de oplever oppe i området rundt omkring Sabah. Og hvor de her etniske minoriteter, de folder sig ud. Det er typisk også, at man stadigvæk kan se, vil jeg også se lidt senere, i de bevæger sig i deres traditionelle beklædningsgenstande. Det har været kæmpe arbejde, de er lagt op og ned af højdedragene og bjergsiderne, de her rismarker. Og ja, selvom det er et landbrug, og det er et kultiveret landskab, så fylder risen rigtig meget på hele turen. Det er simpelthen basiskosten og den store fortælling, der kommer ind med kineserne, da Vietnam bliver grundlagt. Altså det, at de dyrker vådris i en vådriskultur. Og derfor så tager jeg den med, når jeg skal vise nogle af billederne omkring naturen, selvom jeg godt ved, at den er kultiveret. Og det er jo aldeles mageløst. I har set både nogen fra vækstperioden, og her der ser I så et billede i den periode, hvor de bearbejder og gør markerne, og de her bassiner, vandfyldte bassiner, mudderfyldte bassiner klar til at skulle levere deres basiskost. Vi bevæger os på forskellige vis ud til kysten og kommer til at opleve et helt andet. Det er en del af deres mytologiske fortælling også. Et ægtepar, der får 100 børn sammen, og den ene af dem går ud til kysten og til vandet, og den anden bevæger sig op i bjergene. Og det er derfor, man har den her overlapning mellem landet og vandet, kysten og floderne og søerne. Og der har vi forskellige oplevelser ved de kystbyer, som vi opholder os på de respektive ture. Mageløst ved nogle af de her søer og de her floder, hvor vi jo selvfølgelig gør alle de stop, vi overhovedet kan komme afsted med, og viser, at ja, det her det er en af de klassiske stop også, hvor de her kokospalmer, de spejler sig. Så når vi kører mellem den gamle kongeby Hue til den her gamle silke- og handelsby, der kører vi hen og Haiwan-passet. Gammelt historisk pas, som både franskmænd og amerikanerne de har forsøgt at kontrollere. Vi kommer op i de to store krige, der har været derude. Kommer jeg også ind på om et lille øjeblik.
men der kommer vi op i noget, der ligner lige omkring 500 kilometer, 500 meter, ikke 500 kilometer, men 500 meters højde, og tager et stop derop og ser, hvordan udsigten den er på den dag, vi kommer forbi der. Det er tilbage op, udsigten er tilbage op nordpå, hvor vi er på vej ned sydpå. Så hvis man ligesom skal konkludere en lille smule, så er det et meget varieret og mangfoldigt landskab med kyststrækninger, med floddeltaer, med store rigsområder, bjerge, og det præger selvfølgelig de mennesker og de levevilkår, de har haft altid i den her fantastiske natur. Der vil komme sikkert nogle flere billeder her, hvor naturen, og det gør det jo allerede på det her billede, hvor vi er ude ved kysten, og mennesker lever og ernærer sig ved at leve i dialog med vandet. Man kan spørge sig selv, hvorfor skal man tage til Vietnam? Og det ene, det sagde jeg allerede indledningsvis, at vi kom ind på, at sammenhængen mellem pris og kvalitet, den er meget markant i Vietnam. Altså man får helt enormt meget inkluderet i turen. Og så er deres serviceniveau, deres kvalitetsniveau i Vietnam, det er på en fantastisk højt niveau. De er helt vidunderlige til at skabe nogle fantastisk flot rammer. Og som også giver os en oplevelse af, at vi er i Sydøstasien, vi er i Vietnam og mærker deres kultur, også igennem den kvalitet, de tilbyder deres produkter i. Så det, man vil slet ikke kunne tilbyde den samme tur, de samme kvaliteter her i Europa, den vil blive rasende dyr, hvis man skulle i den samme kvalitet. Ellers så vil jeg nok sige, at mit stærkeste argument for at tage til Vietnam, dem er der faktisk 98 millioner af argumenter, og det er vietnameserne. Et helt vidunderligt folkefærd, som er præget af den store og drabelige og voldsomme fortælling, af den natur, de har skulle agere i, og de muligheder, som de har givet dem, med de forskellige magthæver, der også har på forskellige vis været i landet. De store krige, de har haft, har været med til at forme den og danne den. Og så vil jeg også se lidt senere, jeg kommer ind på, hvad er det for et spirituelt grundlag, de har. Hvad er det, de hviler i med konfucianismen og taoismen og buddhismen. Og de er ekstremt hårdt arbejdende, de er flittige. Hvis I kender vietnamesere herhjemme, så vil I vide, hvor flittige, ihærdige og ærekære og omhyggelige og hele det fokus, det kommer vi også til at opleve, og vi kommer til at se det hver omkring os igen og igen, uanset hvor vi dukker op henne. Altså to meget forskellige billeder, det ene fra kysten, og det andet oppe i bjergene, hvor det er majs, de går med her, som de bruger til, når de tænder op i deres ovne, eller i deres komfur, og de skal tilberede mad. Det er en helt anden verden, når man kommer op i bjergene, og der vil man altså kunne komme til at møde den, og snakke med den, og opleve den. Som sagt, jeg tæller mig at kalde dem spirituelle. De hviler rigtig meget i konfucianismen og buddhismen, taoismen, som også kommer til den med kineserne for årtusinder tilbage, da de træder ned i Nordvietnam. Og det forholder de sig til på en meget smuk måde, både i hverdagen og til højtiderne. Og så vil jeg også sige, selvom det kan måske lige noget med det at gøre, så deres forfædredyrkelse, det er en del af deres spirituelle liv, og røgelsespinden og votivpapir, det spiller en stor rolle i den måde, de kan komme i kontakt med de her, skal vi kalde dem guder, men nu er det jo kun buddhismen, der er en verdensreligion, de andre det er livsfilosofier, men også deres forfædre, hvordan de decideret kommer i dialog med dem, efter deres måde at opleve livet på. Så familien, den spiller en altafgørende rolle. Det er simpelthen fundamentet og sikkerhedsnettet under vietnameserne. Og den måde, de respekterer deres forfædre, både dem, der er gået bort, men også de ældre mennesker i familien, det er en helt enestående oplevelse. Det er noget af det, som vi også gør lidt ud af, vi gør faktisk rigtig meget ud af det, at vi gør i alle de sammenhæng, hvor vi kan komme og bringe jer tæt på de her mennesker, så gør vi det selvfølgelig. Og det er der forskellige mange virkemidler til, og jeg skal prøve at vise nogle af de andre lidt senere også. Jeg har taget det her billede, det er en af mine egne favoritbilleder, jeg tog som sagt med min iPad, for at illustrere den måde, man passer på hinanden og varetager hinanden og livet igennem, og for den sags skyld også efter livet. Det er meget, meget smukt. I forskellige sammenhæng passer man på, opdrager sine børn til at blive gode vietnamesere, gode familiemedlemmer, og igen så trækker de på nogle af de her livsfilosofier, det her spirituelle liv.
oksen, eller undskyld, vandbøflen betragtes på det nærmeste også som et familiemedlem. Især ude på landet og oppe i bjergene, hvor den jo er en altafgørende faktor i, at de er jo, det er jo stort, stadigvæk et stort landbrugsland, at det er deres traktor, lojale, ihærdige og stærke. Og så var jeg inde på, ja, vi som sagt lige siger noget om de her etniske minoriteter. Vi er igen oppe i bjergene. En ung kvinde, og det ene af hendes børn, og den bolig, hun bor i, og stedet hun står, og baggrunden fortæller om, at det er det, der er hendes opgave, hendes hvad skal man sige, hendes indsats i livet, det er at varetage hjemmet og børnene, og hendes mand har måske et stykke jord, eller har det omkring huset her, at det er det, der giver dem til dagen og vejen. 53 er der, de er meget forskellige, nogen har nogle overlapninger, de har deres egen sprog, de har deres egen spirituelle tilgang, og mange af dem er kommet til Vietnam som nomader, de har nogle andre kulturbaggrunde, og derfor så agerer de på en anden måde. Og rigtig mange af dem bruger også vietnamesisk som andet sprog, men har et etnisk sprog, deres egen lokale sprog, som vi bruger, når de kommunikerer med hinanden. Og det giver jo selvfølgelig også nogle specielle oplevelser. Vi har typisk en lokal guide med, der taler et eller to af de her ikke vietnamesiske sprog, men etniske minoriteter. Så det er nogle af de store oplevelser, også her, selvom de måske ikke lige forholder sig til nogle af de første livsstilfilosofier, jamen så spiller familien altså også en stor rolle. Man ser også et andet familiemønster, hvor det i den vietnamesiske, den måde konfucianismen har præget forholdet mellem mand og kvinde, at så er det manden, der spiller den og mest betydningsfulde og afgørende rolle stadigvæk, selvom familien måske også det ud af lidt i opbrud og begynder at blive påvirket af vores livsstil, og vi der er kommet af mange forskellige årsager i Vietnam. Men igen, så prøver vi at bringe jer ud til dem i de mange forskellige sammenhænger, hvor I kan opleve dem. Også kvinderne, de her helt vidunderlige, de smukke kvinder og arbejdsomme, man bestemt ikke undervurdere, at de er lidt spinkle i det måske. De er voldsomt stærke, både fysisk, men også mentalt og følelsesmæssigt. Det er typisk dem, der planter til. Den skal jo spires og plantes ud op i nord og midt på grund af klimaet. Og så skal de her enkelte risplanter, de skal så sættes ud i det her mudder og vand, og så vokse op på en 3 måneders tid. Kom ud og møde de her kvinder og lyt til dem. Bare helt banalt, lyt til deres åndedræt, som de står derude i timevis forarbejdet. Det er, man spiser aldrig mere ris, som man gjorde det, inden man har mødt de her kvinder. Det er en fantastisk oplevelse. Jeg har venner omkring deres spirituelle liv. Vi ser også på markederne, at de kommer ned, og det er også kvinderne, som på forskellige vis bringer landbrugsprodukter og andre ting, de har lavet. Det kan også være deres tøj, broderier, andre ting, som de bringer ned til nogle af de store marker og udbyder dem og selv køber op og tager med hjem. Det er fra det berømte marked op i nord, hvor de også sælger og køber de her okser, som står i baggrunden. Rigtig meget af deres liv, det foregår ude på vejen. Jeg har blandt andet skrevet nogle tekster om livet på en motorcykel, livet på fortovet, livet på stranden, livet i parkerne. Og her der kan man jo simpelthen bare lige etablere sin egen lille virksomhed. Der er jo ikke de store hjælpemidler i Vietnam. Det er et betaler få samfund. Man kan ikke bare gå hen og melde sig arbejdsløse for understøttelse og for hjælp. Og det er jo selvfølgelig en af grunden og en af argumenterne til, at de er så flittige, de her mennesker. Det er, at de er meget igangsættende. Det vil I sikkert også vide hjemmefra. Man hører ikke om dem i det danske system. De passer deres arbejde eller deres lille forretning, deres lille virksomhed. De er flittige, de er hærdige, og det vil I også genkende. Jeg tror, det er en af de typiske, mest typiske kommentarer, jeg får fra mine gæster og alle de grupper, jeg har haft med derude. Det er det, der gjorde størst indtryk på mig. Det var vietnameserne, eller på os. Og deres flid og deres arbejdsomhed, deres ihærdighed, deres vilje til at komme igennem livet. Og dem stopper vi selvfølgelig og hilser på. Det her, det er vi er på vej til Mai Chau-dalen, og hun sidder og tilbereder sticky rice, altså nogle stivelsesrige ris ind i bambusrør, som vi får åbnet og prøver at smage med lidt sukker og peanuts, eller salt og peanut. Hun taler typisk ikke vietnamesisk, og kører hen til det her bjergpas, og så sidder hun og tilbereder det her, og vi kan købe det og smage det, og eventuelt for lokalguiden. De spiller en vigtig rolle, vores lokalguider. De taler engelsk selvfølgelig, de taler flot engelsk,
Men det er også dem, der langt hen ad vejen, jo i med det vietnamesiske sprog, og de, der taler nogle af minoriteternes sprog, så er det dem, der er det altafgørende bindeled til, at vi kommer i snak med dem, og vi kommer i dialog med dem, og får hørt om dem på en respektfuld måde selvfølgelig. Vi skal huske, vi er gæster. Så får vi snakket med dem om, hvordan er dit liv? Hvad sker der? Hvad gør du? Jeg kan ikke skjule min begejstring for de vietnamesiske kvinder. På mange måder, jeg synes, de smukke og poetiske feminine, de er arbejdsomme, de udfylder en stor, stor opgave i familien. Og kan vi komme afsted med at snakke dem, som sagt, jamen, så gør vi det. Også de her kvinder, det er jo det store kokosland nede i Mekong-deltaget, og det er altså kokosfiber, som bliver brugt til måtter og til kuste for eksempel. Og de her tøser, de her kvinder, men jeg kan tale dem også ind imellem tøserne, fordi de er lattermilde, de er sjove, de er skæg, de har humor, og man kan pjatte med dem. De er meget nysgerrige, de er også meget opsøgende, de her vietnamesiske kvinder. De er altid gode at snakke med, de er altid let at snakke med, hvis man gør det på en god og respektfuld måde. Og de kørte altså bare rundt med de her sindssygt tunge paller af kokosfiber. Og det gjorde de bare. Og billedet har jeg også taget med, fordi det, man gør i Vietnam, det er, at man står sammen. Man hjælper, og man støtter, og gør det i fællesskab, de her. Der kommer altså ikke lige en trok her og løfter de her paller op. De smed den bare lige op, de her kvinder, på den her lidt simple vogn. Det er en fantastisk oplevelse. Det er også dem, der holder gaderne og vejene rene ind i byerne. De er, jeg ved ikke, om jeg har en lille smule for mange billeder med de her kvinder, men jeg er voldsomt betaget og fascineret af deres ihærdighed. Også i nogle af de tunge erhverv, det ser vi dem også. Man ser dem også på byggepladsen, man ser dem på kokosfiberfarmene, men de kommer ikke med ud på bådene. Det er simpelthen forbudt, i hvert fald på fiskebådene, at have dem med ude på fiskebådene. Det betyder uheld for dem, så der vil vi ikke møde dem, når vi er i nogle af fiskerihavnene. Til gengæld så er de inde på land, og der overtager de så fisken, når den kommer ind, de her kvinder. Og så bearbejder de den på forskellig vis på fiskefabrikkerne og fiskesovsfabrikkerne, og her der er de ved at dampe nogle små fisk til det kinesiske marked. Det er en by, der hedder Yuhai ved Hoian, hvor vi sejler ud. Og jeg skal lige hilse at sige, at vi er de absolut eneste. Jeg kan ikke mindes jer nogensinde i de efterhånden mange år, vi er kommet derud. Der møder vi altså ikke, andre udenlandske grupper eller noget. Der kan indimellem komme en cyklist eller en på motorcykel, og så er de typisk kørt forkert, når de kommer derud. Det er meget lokalt, det er virkelig virkeligheden on the rocks. Det er sådan, som livet det former sig i dag. Og igen kan I se, at det er kvinder. Men det er ikke det hele, der er kvinder. Det er en landsby, der ligger en times kørsel fra vores hotel, lidt over måske i Hoian. Fugram hedder den, og de laver votivpapirdyr og andre votivpapirmotiver. Og der mødte vi den her ældre mand. Og grunden til, at jeg tager med, det er for endnu en gang at fortælle og vise om den respekt, der er for de ældre i Vietnam. Altså hvis man vil have et sted at blive gammel, og man gerne vil respekteres og næsten fætteres og passes på og tages ad, så burde man overveje at flytte til Vietnam. Men omvendt så siger de unge også, jo, det er jo dem, der har taget til os, da vi var små børn og unge, og gør det jo også, når de vokser op og bliver gift og får børnebørn, så er det også det, at de overtager en rolle og udfører faktisk stadigvæk en opgave i familien. Men stor, det kan næsten, det kan ikke gentages nok, den respekt, der er for de ældre. Så på den måde, der fik I en lille indblik i vietnameserne. Så tager jeg lige en omgang med de store seværdigheder, fordi det var jo så flot at både sige og skrive, at I ser de store seværdigheder. Og hvis vi tager en tur op fra nord, og så lige peger på nogen af de seværdigheder i de store klassiske byer, som jo turene næsten alle sammen kommer omkring, altså Hanoi, Hue, Hoian, Dalat, Saigon, med Kongdeltaget, jamen så er der nogle klassiske seværdigheder, dem skal man bare se. Og en strib af dem, de ligger selvfølgelig i den gamle, også nuværende hovedstad. Den har faktisk haft 1000 års jubilæum her for nogle år siden. Den landende drages by blev flyttet fra et kongerige, der lå i noget bjerg uden for Hanoi.
En opadstigende dragespil, nu blandt jeg den lige sammen med Hallongbugten. Og her der ser vi blandt andet dels noget om deres skolesystem, fordi det er et tempel, der hører under konfucianismen, og en af de ting, som man henter i konfucianismen, det er læren og viden. Og så er det også det, de henter omkring mandens rolle i samfundet. Det henter man her. Men det er et sted, hvor rigtig mange skolebørn, elever, universitetsstuderende, de kommer, fordi at det handler så rigtig meget om skolegang, når vi besøger det her tempel i Hanoi. Vi besøger også søen Huan Kien. Tilbage ved det svære sø, jeg skal høre ind. En af myterne omkring en af deres store krigshelte, som det er også nogle af dem, de stadigvæk tilbyder. Den styrke og den indflydelse, de har på, at Vietnam blev til den nation, som vi ser i dag, og krydser den lille solstrålebro, der fører derover. En af de helt store fortællinger, det er selvfølgelig fortællingen om det, man kalder for landsfaderen, eller de også kender for onklen, altså Ho Chi Minh, deres manden, der tager initiativ til at gennemføre krigen mod kolonistyret, det man også kalder for den første Indokina-krig, og det er også ham, der i hvert fald i begyndelsen af initiativtageren til, at man tager den næste krig, der eller bliver omtalt som anden Indokina-krig. Herhjemme der kalder vi den for Vietnamkrigen. Det er de ikke vilde med, vietnameserne. De siger, at vores land er ikke en krig, og derfor så kalder de den amerikanerkrigen, eller krigen mod amerikanerne. Og der skal vi selvfølgelig en tur rundt omkring mausoleet og området nede bagved, hvor han boede i to forskellige bygninger. Ho Chi Minh var det sidste, han havde en utallig navn og var jo væk i 30 år fra Vietnam og fik inspiration til meget af det, han efterfølgende gjorde og den måde, han fik etableret. Den meget milde og bløde form, tillader jeg mig altså at sige, af kommunismen. Vietnameserne selv, når vi snakker om det, de siger, at det er Ho Chi Minh-kommunisme, det er ikke kinesisk eller russisk kommunisme. Det eneste, vi kan sige, det er, at han nok har hentet noget inspiration begge steder, men at han valgte side, og det gjorde landet så også senere i forhold til Rusland. Kolonistyret var der jo i mange, mange år, og var med til at præge landet. De gik i land nede i syd i slutningen af 1850'erne, og så forlader de landet i 1854, officielt i hvert fald, fordi de taber den her krig, anden Indokina-krig, og de nåede at have deres hovedsæder både i Saigon og i sidste ende heroppe for generalguvernøren op i Hanoi. Om ganske få hundrede meter fra, hvis vi skal inddrage det i det, prins Henriks, nu afdøde prins Henriks, i hvert fald dele af hans barndomshjem ligger lige rundt om hjørnet her. Men ingen tur i Vietnam, uden man kommer rundt omkring kolonistyret. Det er jo en af de lande, der sætter spor både i sproget og i arkitekturen og i maden og en række andre ting. Der kan man stadigvæk se nogle levn fra det. Et etpartistyret land, det er deres stadigvæk relativt nye hovedsæde i Hanoi, symbol på himlen. Og jorden, og inde i det, der bevæger mennesket sig altså rundt. I kan se, der er sådan lidt grønt under fladet op. Og det er symbol på solen, og så bygningen firkantet som symbol på jorden. Så vi kommer selvfølgelig også en smule om, hvordan fungerer et kommunistisk styre. Men jeg har en oplevelse af, at de fleste bliver rigtig meget overrasket over, at man stort set ikke, som besøgende i landet i hvert fald, kommer til at opleve, man er i et kommunistisk land. Jeg tror, I vil opleve det som et meget pengestyret, meget pengeorienteret, og man lægger faktisk en masse, selvom der er nogle restriktioner på, hvad vietnameserne kan og må, og nogle ting også er styret, så er det trods alt et land, hvor de får stor mulighed for at gå ind og skabe deres eget liv og tilværelse og har indflydelse på den. Det tror jeg, hvis I har været det, så vil I sikkert se, at kunne genkende i det, at det er også det, I hører, det er det, I ser, det er det, I oplever, og har I ikke været der, så lov mig, I tager derud. Et fantastisk rejseland. Og noget af det, der også kommer til Vietnam, det er jo katolicismen, der kommer med missionærerne i 1600-tallet. Og senere så også med franskmændene selvfølgelig, der opstår der store menigheder, fordi de kommer med katolicismen. Ellers er det Frankrig og Portugal, som kommer med de første missionærer. Og derfor så opstår der selvfølgelig et utal af kirker. Også nogle af de her store biskopsæder, og det er det altså fra Hanoi. Vi er stadigvæk i Hanoi med de første ting, I ser. Vores hotel, de ligger mindre end et stenkast fra Huan Kiem-søen, og,
og katedralen her for eksempel, ikke? Vi kan opleve en masse ved bare at gå ud af døren, så ser vi en masse af de her store seværdigheder. Jeg vil sige, det kommer også ind på lige om lidt omkring detaljerne, der afgør en tur, og det ene det er altså, hvor bor man henne. Så siger vi farvel til Nordvietnam og fortsætter med nogle af de store seværdigheder i Midtvietnam. Og nu har jeg desværre kommet til at bytte rundt på rækkefølgen i billederne, for vi starter i Hue, når vi ankommer med tog. Der er en togtur, natkørsel fra hovedstaden og så ned til den anden gamle hovedstad, kongebyen Hue i Centralvietnam i Midtvietnam. Men det går ikke noget for forståelsen af det, fordi vi tager lige en tur rundt i Hoi An, hvor vi hører om de store skibe, der kommer både fra Europa og fra Japan, Kina, og etablerer den her, den lå ved kysten på det her tidspunkt i 1500-1600-tallet, men så sender den til, og hele den del af fortællingen stopper eller går til grund, om man vil. Men for at vise det, at de her kulturer, de kom til over vandet, så har efter alle sandsynlighed Japan finansieret og vietnameserne bygget den her japanske overdækkede bro mellem den kinesiske og den japanske oprindelige bydel, siger man sådan lidt forenklet. Og så står der en smuk vietnamesisk kvinde foran i deres nationaldragt, må man vel kalde den, Ao Jai, som betyder lang beklædning eller lang kjole, og så den ikoniske Nam La hat. Dækker alt, men skjuler intet, siger de unge mandlige lokalguider, og det er svært at se dem imod. Hold da op. Så er der også andre, her der er der også landskabet, jeg tager med ude i Changhui, den her meget berømte krydderurt landsby, der ligger lidt uden for Hoi An. Det er en af de steder, det er det første sted, vi cykler. Og kvaliteten og oplevelsen ved at cykle, det gør, at vi altså har lagt en cykeltur ind mere på turen, og det er altså nede med Kongdeltaet. Men jeg tager den ligesom med, at det er en stor seværdighed, fordi det er virkelig en flot oplevelse af landskabet, og nogle af de her ting, jeg tror, jeg har vist det her billede før, at det er noget af det, der er seværdigheden ved Hoi An, det er blandt andet det omkringliggende landskab og cykelturene i det, op ad floden, op til de her kvinder, som vi så på en af de første billeder, hvor de dampede sild. Kongebyen Hue, det ligger næsten i ordets forstand, vi skal se den gamle kongeby, altså det her fæstningsværk, hvor vi skal ind og høre fortællinger om Nguyen-dynastiet, altså det her store kongedømme, store kongehus, hvor der var 13 konger, inden det går til grunden. Og der kommer vi rundt omkring nogle af de største seværdigheder derinde. Vi sejler på en af de her sådan meget ikoniske floder, meget betydningsfulde floder i Vietnam også, og får inddraget dragen også på båden, fordi det er et magtsymbol. Mange af kongerne brugte også som et magt- og styrkesymbol, den her drage. Så der sejler vi. Selvfølgelig en tur, vi sejler op til Tien Mu-pagoden, og får fortællingen om buddhismen blandt andet også, som jo er en af de betydningsfulde fortællinger i forståelsen af vietnameserne. Altså jeg vil sige, det er nogle af de ben, de hviler på. Det er nogle af de her spirituelle buddhismen, konfucianismen, taoismen, forfædrene. Det er virkelig noget af det, de hviler på. Og endnu en gang så får vi et glimt af den her smukke kjole og hatten og en smuk vietnamesisk kvinde. Bryder billedet meget fint med farven der. De blev også begravet. Selvfølgelig blev de det, når de døde, de her. Og det var, altså, det var noget, der tog tid og fyldte en del. Min mang, en af de berømte konger, han brugte 14 år på bare at finde ud af, hvor han blev begravet. Så det er 26 hektar stort, hans gravområde, og så blev han ikke engang begravet der, fordi man ikke risikerer, at hans grav den blev skændt. Han ligger et eller andet sted derude, efter alle sin synlighed. Det her det er fra et andet af de, det er fra den 12. Gaijin. Det er meget spektakulært, og sådan en klon af asiatisk og vestlig tænkning. Han var lidt temmelig meget en marionetduk i det her styre, og hans søn blev der også bagdagen. Indgangen ind til kongebyen, de ligger på hver sin side af floden, der flyder ned gennem Hue. Kongebyen på den ene side og gravene på den anden. Det er i nytåret. I kan se, mange af blomsterne har, de er med til at illustrere, at det er i nytår. Det er virkelig et farverigt og en fantastisk oplevelse. Mange af de ting, der sker på en tur, hvor vi er der i nytår, det er en af de ture, jeg vil stærkt anbefale. Altså generelt vil jeg anbefale alle turene
Men det er helt usædvanligt at være der i det vietnamesiske nytår, altså det kinesiske nytår, som jo lige har været derude her for nogle dage siden, nogle uger siden. Det er altså ikke vores sol nytår, det fejrer de også, men i deres spirituelle liv, i deres traditionsliv, der er det altså månenytår. Og hold da op, det er fantastiske oplevelser. De er så fantastiske at opleve i de her perioder. Hvor stor betydning mange af de her store værdier og begreber, det betyder for dem. Men katolicismen, og nu er vi altså kommet til Saigon, som altså også hedder officielt Ho Chi Minh-byen. I vil opleve rigtig mange, de vil slet ikke, officielt siger man det selvfølgelig, der siger man Ho Chi Minh, og i kommunistpartiet vil man selvfølgelig også gøre det. Men ellers så vil I opleve rigtig mange, og de fleste, og I kan også se på jeres bagagestrimmel. Vi flyver jo dernede en times flyvning fra Danang, der står der SGM. Så Saigon, sådan har jeg det også. For mig der er det Saigon, den her vidunderlige by. Og man mener jo nok, at man efterhånden nærmer sig med alt inkluderet. Så nærmer man sig efterhånden en by med 13 millioner mennesker eller indbyggere, om man vil. Og franskmændene har også været der. Det var der, de gik i land. Det var der, de byggede deres første generalguvernørpalads. Det var der, de byggede Notre Dame-kirken, deres, i hvert fald på derværende tidspunkt, hovedkirken. Og den ligger der stadigvæk. Det gør deres præsidentpalads også, i mine øjne, en blændende, smuk bygning, tegnet af en Martin, hvad skal man sige, han var også inspireret af den vestlige arkitektur, Thu hed han, og laver det her stærkt symbolfyldte bygningsværk, som i mine øjne, både udvendigt og indvendigt, stadigvæk fuldstændigt holder. Og så vil jeg tillade mig at sige, at det dybest set var her, at den her store krig, vi kalder for Vietnamkrigen, den sluttede, da kampvognene væltede ind i Saigon, parkerede foran hovedporten op og gik ind og snakkede med den sidste præsident, Big Minh, der tog opgaven med at få tingene sluttet af, ved at han kørte ned og fortalte Vietnams befolkning, at nu er Saigon faldet, og krigen den er slut. Det vil jeg sige, der er en dialog mellem ham og så kampvognskommandøren herinde, som dem vil jeg i hvert fald sådan lidt regning sige, det her, der slutter den måske dybest set med den her dialog. Der sker selvfølgelig noget formelt. Ho Chi Minh, det er jo noget, de simpelthen bare beslutter, nordvietnameserne, at byen skal opkaldes efter deres landsfader. Men som sagt, mange kalder den stadigvæk for Saigon. Og der står også en statue her på den store berømte Nguyen Hue, og bagved, der kan I se byens rådhus, som tidligere har været et fransk hotel. Der er også det franske posthus, hvor der er plaketter af folk, der arbejder med elektromagnetisme og el, og det, vi har så med en dansker der også. H.C. Ørsted er lidt herovre til venstre. Fantastisk bygning. Det er simpelthen sådan bør posthus se ud, vil jeg nok mene. Også interiøret. Der er meget, meget smukt. Også de kort, der er derinde. Meget brugt sted. Der står et brudepar over. Det er ikke nødvendigvis, fordi de bliver gift den dag. Men de er ude at blive fotograferet. Det er stor, stor betydning for vietnameserne. De, der skal giftes på den her måde. De skal simpelthen ud til nogle af de store seværdigheder. Og så skal der fotograferes. Skal der lige love for at skiftes tøj. Dem ser vi rigtig mange steder. Især på de her berømtheder. Man kan også gå under jorden. Og så får vi oplevelsen af de her berømte tunneler. Alene det, de fik tanken om, at vi graver os der bare ned, og så vil det være med til, at vi vinder den eller de her krige, fordi de opstod faktisk under franskmændene, men blev måske ikke helt brugt til at føre krig fra. De her berømte tunneler ude i Gucci, men de er nogle mange andre steder. Det kræver bare en undergrund, der er også oppe i Midt-Vietnam, og så er der faktisk også inde i Saigon, er der også noget, der minder om det her, men slet ikke så udbygget som det her, ikke? Og ikke så kompliceret, det er jo helt nede 10 meters dybt, og man mener, der har været op til 250 km af den. Så dem kører vi ud og oplever, og til de her, der vil det, så kan I faktisk ligesom på det øverste billede, så kan I komme ned og opleve at gå, det er typisk bare 25-30 meter, men man kommer ned, og de er udvidet lidt, kan I se. Og så var der jo ellers en masse huller i overalt, hvor de kunne komme op og ned og gennemføre de ting, de ville, vietnameserne. Og det er der så et billede af. I kan også prøve at komme ned og stå i sådan et hul her, hvis I kunne tænke jer at prøve det. Hvis det lyder ligesom om, jeg har været dernede, så har jeg det ikke. Det jeg kan ikke lide med sådan små indelukkede rum. Det er også derude, vi ser den her kampvogn, og den illustrerer den her aflivning, der fandt sted i forbindelse med de aflivningsmidler, som de hældte ud over landet.
sådan så de ikke kunne skjule sig. Det havde nogle fatale konsekvenser både for naturen og for menneskene, fordi det stadigvæk sætter sig i genet på vietnameserne. Men de to billeder, de viser det. Den slutter jo i 75 krigen, og I kan se det øverste billede. Jeg fortalte 1984, og nedenunder, der er det fra 1996, hvor der så er gjort noget for, at der kunne vokse op igen. Ham, der sidder i kørestolen, der, det er, han sad inde i kampvognen, da den blev sprængt i luften. Så er der det vietnamesiske køkken, og det er jo selvfølgelig på mange måder præget af dem, der har været der, især det kineserne op i Nord- og nede i Midt-Vietnam. Franskmændene har også sat deres spor, for eksempel banh mi, altså deres baguette-fyldte flyet, men også måden at lave nudelsupper på. Ikke nudlerne, fordi de kommer som hen også fra Kina, men det at lave en suppe stammer efter al sandsynlighed fra Nam Dinh op i Nord-Vietnam. Det er jo en klassisk morgenmad for vietnameserne og for mig, der jeg derude. Jeg spiser altid suppe til morgenmad. Det skal man måske lige prøve en gang eller to, men så kan det også meget vel blive stærkt vanedannende og få sådan en dampende varm nudelsuppe om morgenen. Men de får så også en masse andre, det her det med wontons, og vi spiser dem til frokost, og vi spiser dem om aftenen. Vi får dem blandt andet den aften, vi kommer til Saigon. Det er meget lokalt, det er meget regionalt. Det, altså, køkkenet derude, man har et køkken i Hanoi, og i Haiphong, og i Hue, og i Hoi An. Og man har det i Saigon, og man har det nede med Kongdeltaet. Man har køkkenet ude i floddeltaerne. Et køkken, hvor man tydeligt både kan se og smage, hvor man er henne i Vietnam. Især hvis I vælger at rejse med en rejsebureau som Rigskovrejser, hvor der bliver gjort rigtig meget ud af, at I får noget autentisk vietnamesisk mad, så I får den her kulturoplevelse ind under huden. Det gør vi rigtig, rigtig, rigtig meget ud af, at jeres måltider, især frokost og aftensmaden, er vietnamesiske, hvor morgenmaden er mere, skal vi kalde den, international. Man kan både spise asiatisk, men man kan også spise western food om morgenen. Men rigtig mange springer også på at få de her supper. Fra det mildt ferske til det mere chili-hvidløgsorienterede, til det søde, komplekse køkken nede i syd. Det er derfor også blandt andet, at vi starter i nord, fordi køkkenet det udvikler sig. Et let, elegant, sprødt, aromatisk køkken, vil jeg kalde det. Man kan næsten blive ved med at spise i uendeligheder af den her absolut meget velsmagende mad, som er anderledes, men ikke så fremmed, som man bliver forskrækket. I har lige set wonton i suppe, ja, der ser I den med et grøntsagsfyld, vi spiser på en pagode. Det er en nonner, der laver mad til os, når vi er i Hue. Papayasalat. En af de helt store klassiske frugter derude, det her det er lavet af, han var 81, den mand, der lavede den her salat til mig. Men det er en klassiker derude. Han har lavet den samme salat, den samme opskrift i 56 år. Fantastisk oplevelse. Igen så noget, vi godt kan lide at tage ud til. Vi prøver at finde vekselvirkningen mellem, skal vi kalde det, luksusrestauranterne, og så de lokale restauranter og suppekøkkenerne, men alle sammen nogen, der på forskellige vis fortæller jer duft, smag, konsistens, men også baggrunden og udtrykket det område, som vi er i. Det her det er simpelthen den her berømte nudelsuppe med oksekød. Det er den oprindelige, den klassiske, som den kom fra Nam Dinh. Det er typisk, som den også vil kunne se ud den aften, I kommer til Saigon, og vi spiser nudelsuppe. De er meget forskellige fra nord til syd. Skålen er meget større. Der er krydderurter og bønnespirer. Der er flere ting at komme i suppen og smage den til med, end man ser det op i nord. Hvis der er en ikonisk ret i Vietnam, så må det være den. Men lang kystlinje, så vil der selvfølgelig indgå fisk i mange af vores spisninger. Der er de også fremme i skuffen, og de er sindssygt serviceorienterede vietnameserne. Vi skal bare fortælle, om der er nogen, der er noget, de ikke tåler, eller de ikke spiser. Så bliver det fjernet fra menuen, og så bliver det erstattet med noget andet. Så hvis I sidder og tænker på, og går det med mig, det gør det. I skal bare sige det ved bestillingen af rejsen, eller noget af det første, I siger, når I ankommer. Alle steder får de det at vide, og så bliver der simpelthen taget hensyn til en allergi, eller måske, at man ikke lige kan det med fisk. Og det er altså en af de klassiske retter, det er i Hoi An, det er gao lao, en af de meget berømte, måske ikonretten i Hoi An, en tør nudelret, kun med lidt stegesky, så får man lidt suppe on the side, med svinekød og sprøde firkanter af rispapir, krydderurter, salater, bønnespirer.
og så kan man ellers selv pøse chilisauce og sojasauce, fiskesauce på sin kavlav. Igen, vi er oppe i bjergene og får nogle af de klassiske retter, som er deroppe. Vi gør et stop ved, vi tager et stop ved, mens vi kører med en Moët Hoyan på en perlefarm, eller et sted, hvor de sælger og bearbejder perler. Og dem har jeg det så godt med, så helt automatisk, så kommer de hen og siger, hvor mange er I? Og så kører de ellers bare friske og grillede østers ind på bordene til os. Med et stort smil siger de farvel til os, og det giver vi ikke noget for. Det er simpelthen en smagsprøve på de østers, der bliver dyrket de 4 meter fra os ude i bugten ved Langkå. Oksekødshuller. Vi er igen oppe i Majau-dalen for eksempel. Ikke? Så drikker man jo risbrændvin, man drikker øl i Vietnam, man drikker te. Det er verdens anden største kaffeproducent efter Brasilien, og derfor så er det nogle af de store klassiske drikke. Det blev introduceret af franskmændene øl, og nu har mikrobølgen også slået igennem i Vietnam, og derfor vil jeg godt lige slå et slag for dem. Det er også fordi det er mit favoritbryggeri i Saigon, Heart of Darkness. Det er udlændingen. Alle, stort set, der er sågar en dansker derude, der har et mikrobryggeri. Men det er dem, der har introduceret det til vietnameserne. Men det bliver lavet på vietnamesiske produkter, og der er vietnamesiske ansatte, og de er også med i ledelse og den slags ting. Og det er et sindssygt højt niveau, de holder på det. Det er små blæksprutter, små bitte, bare lige få 3 sekunder, og så med krydderurter og salater. Og I skal ikke være bekymret for jeres maver derude. Vi har en sindssyg opmærksomhed på vores mad derude. Og det har vi jo lært rigtig meget lige for tiden. I vil høre, at både jeg og mine kollegaer, vi er meget opmærksomme på, at I har rene hænder hele tiden, før, under, at vi spiser de her vådservietter, og vi har sprit med, og vi gør opmærksom på. Og så har vi oplevet, at hvis bare vi gør det, og det oplever vi også lige for tiden, gør vi det, så er der simpelthen bare nogle ting, der bliver reduceret eller fjernet helt. Så vi har stort set ikke problemer med udfordringer. Det eneste, og det tror jeg, det handler lidt om, at det er jo en anden mad, det er jo sat sammen på en helt anden måde, og så vil jeres mave måske i en meget mild form fortælle jer, hey, hvad er det, du har gang i? For selve hygiejnen, og vi bruger velrenommeret, vi bruger de samme restauranter og private hjem igen og igen, så læner jeg tilbage, og I kan roligt spise salaterne, I kan roligt spise krydderurterne og alle de her rå ting. Ingen problemer. Overhovedet, og nyde den fantastiske frugt, der er derude. Ikke? Jeg vil bare påstå, at I skal ikke være bekymret for det. Kylling og sticky rice, også op fra bjergene. Forskulerne får vi meget tit. Det er en af de få ting, som jeg vil være med til, at der bliver gentaget. Fordi de, selvom de måske langt hen ad vejen ser ens ud, så er de meget forskellige, alt efter hvor vi er henne i fyld og måden, de har håndteret den på. Også med papayasalat, kan jeg se der. Lokal mad, identisk for de områder, vi er. Og vi bruger nogle restauranter, som har en familiebaggrund også, tit og ofte. Og her er det farseret kyllingeskin på tallerkenen til venstre, for eksempel. Også en oksekøds sådan en rulle, ligesom vores benløs fugle måske. Meget genkendeligt. Vi er tilbage i Hoi An og får deres fyldte white rose, altså en type dumpling med svinerejekød indeni, og ristede løg ovenpå, de spiser ristede løg i store mængder. Så det var sådan en lille introduktion, og så plejer jeg gerne at sige, at hvis man skal vælge en tur til Vietnam, så skal I stille spørgsmål til jeres udbyder. I skal virkelig stille spørgsmål til rejsbyrået. Hvis I kommer til informationsmøderne, hvis I lytter med her og stiller spørgsmål. Fordi det kan godt umiddelbart se ud, som om turen er ens. Og det er de ikke. Måske kommer vi igennem de samme byer og den slags ting, og kører den samme linje. Men der er altså også gode muligheder for at tage afstikker, og der er gode muligheder for at tage ud i nogle sammenhæng, ud i en kontekst og ud i nogle steder i byerne og landskabet. Hvor spiser man henne? Er lokalguiden med på hele turen? Alle de der mange små detaljer, der skal I simpelthen stille spørgsmål. Altså for eksempel maden. Sidder man på hoteller, der spiser? Vi spiser ikke på hoteller, vi spiser på restauranter. Fordi det er det ud, man får. Ikke et ondt ord om hotelmad, men vi skal ud, hvor vietnameserne de er, de kommer, og hvor de har en anden tilgang til maden. Ikke at den er dårlig på hotellerne, bestemt ikke. Vi gør det ude ved kysten på badeferien, men der har det noget at gøre også med nogle
ingen overvalg af nogle kvalitetshoteller, og så ved vi, at de har nogle gode køkkener, og så skal jeg muligheden for at slappe af. Men vi tager ud af vietnameserne af, og de har en anden døgnrytme, end vi har. De starter tidligt om morgenen, og jeg der tager med hen, når vi er i Saigon, og der gør vi det. Simpelthen, vi tager sted der kl. 6 om morgenen, og så tager vi hen og laver gymnastik og danser og tai chi, og ser lidt sammenbidt ud, når vi kommer der kl. 6, men ligner simpelthen strålende solen, når vi tager derfra, fordi vi møder bare de her helt vidunderlige mennesker, der smiler, hello, where do you come from, og de inviterer os ind, og vi er med til at lave alle de mange forskellige aktiviteter, som de har. Det er en forrygende oplevelse. Også de her damer var vores faste gruppe på et tidspunkt. Men de begynder at gå lidt tidligere, de går allerede 10 minutter kvarter over 6, og så kan vi næsten ikke nå at komme over til dem. Det er samtidig, at de stadigvæk er der, og så er det dem, vi blander os med i den her række. Og de får en oplevelse, og vi får en oplevelse, når vi står og klasker hinanden op og ned af ryggen og på lårene og på maven og på hovedet og giver massage. Og ja, vi kaster op ad grin for det nærmeste. Det er helt vidunderligt. Sådan er det også ude ved kysten. Rammen er bare en anden. De strømmer til, og de er endnu tidligere. Der er det lidt, jeg gør det gerne mere, men ellers så gør I det lidt på jeres egen hånd, fordi vi har flere morgener derude. Og så er det ellers noget med at komme ned på kysten og så opleve, hvad er det lige, de har gang i, de her mennesker. De er bekymret for solen, og derfor så er de typisk væk, når solen, I kan også se, den står lidt lavt, når der er solopgang, så er de væk. De tager på arbejde, de tager hjem, de tager på skole eller universitet eller på pokker, hvor det nu er henne. Men det er typisk udfantiet, at vi ser de her ting. Og der ligger de nede, damerne, og får plejet at passe hud og krop og knogler. Det køler ned, det renser huden, det er godt for kroppen og ligge begravet der. Jeg har ikke prøvet det, så jeg kan ikke sige det, men de smiler stort og gør det igen og igen og igen, og siger, at de har bare en rigtig godt af det. Det virker jo fuldstændig forrygt for os, men der ligger de altså med hovedet, og måske lige en arm stikken op. Fantastisk oplevelse. Vi stopper over alt, hvor vi kan komme afsted med det. Og noget af det er jo franskmændenes gummitræer. Kan vi se, vi har det simpelthen som en faste stok, kaffeplantager, gummiplantager, hvis jeg cashewnødder og den slags ting. Selvom det ikke står i programmet, så gør vi det, og hvis det opstår uden for det, vi egentlig har forestillet os, så stopper vi. Og så ser vi, for eksempel, nu foregår det også om natten, men det er samtidig, at vi kan være heldige at se, at de også stadigvæk er der, og der bliver tappet. Og så er der familiebesøgende. Og der skal man altså være endda rigtig, rigtig opmærksom på. Det er Miss Mai, blændende smuk kvinde i den grønne kugle, og hendes personale, som, eller personale, det er også naboer og bekendte, og det er kun i midten, vi har hendes medarbejder. Hun har en restaurant, men den foregår i hendes private hjem. Og der har hun altså den her dame til at hjælpe sig. Og så er det ellers af naboer og bekendte og andre, som kommer, når vi mødes med hende og laver det, man med et fint ord kalder for hands on cooking. Vi er med til at lave nogle af de lokale retter, der er typisk for Hue og for Kongebyen. Det foregår i Hue, det her. Efter det her billede er taget, da hun flyttede ud i nogle blændende smukke, traditionelt byggede træhus. Hendes familie er ude af en af grenene på kongefamilien. Og hun fortæller om kvinderne og deres... De Hue kvinder, man siger, det er de smukkeste i Vietnam. Hun kommer fra det område, hvor de er smukkeste i Hue. Men det er noget, det hun også indviger og fortæller os i. Og vi kommer ind til dem og bliver budt velkommen og får te og høre om, hvad familiens baggrund, hvad de lavede igennem tidens løb. Og der har vi forskellige muligheder, som vi kan trække på de forskellige ture. Har I været med, jer der har været med i Uifantiet også, så ved vi, at vi også mødes med den her, vi omtaler som kaffefamilien. Så på forskellige vis, der prøver vi at bringe jer ind til familierne. Vi kører ved kysten og ser, at det er en stor selvproducerende produktion. Der skal man også kende, hvor skal man køre hen, og man skal kende sin besøgstid. Men det her, det vil jeg lægge ud som et lokkemiddel til jer alle sammen. Jeg der har været med, så kig godt på de her billeder, fordi det er noget af det, der kommer en tur. Inden så længe, der kommer der en splinter ny tur, som rigtig meget retter sig imod jer, der har været i Vietnam en gang før, eller flere, og jer, der gerne vil endnu mere ud og opleve de steder, hvor der ikke kommer turister, og de turister, der kommer, det er typisk vietnamesere. Det er altså en helt anden ramme, det er et helt andet setup, det er nogle helt andre områder, og jeg kan godt fortælle jer, at den arbejdstitlen, den bliver noget med havet og bjergene og højlandet.
floddeltagerne. Det bliver en forrygende tur, og ja, den kommer ind, den bliver højst sandsynligt annonceret inden så længe, så den kan I godt glæde jer til. Det bliver blandet noget af det her, ikke? Vi kører rundt ned i Mekong-deltaget, og viser det sig, at vi kan få en tur tværs hen over sådan en monkey bridge, så gør vi det selvfølgelig. Men det kræver selvfølgelig, at man tager det hen og ud i de områder og de steder, hvor det er muligt også for at komme til at opleve de her ting. Også ved Fantiet, tidligere op om morgenen, og ud og se, at de her kurvebåde og fiskebådene, de kommer ind, de er ude hele natten. I vil kunne se det. Der er mange, der spørger, hvad er det for nogle byer, der ligger ude på vandet, og det er det ikke, det er fiskeflåden. De fisker om natten. Og så kommer de ind, og så er det, at kvinderne endnu en gang, de simpelthen bare træder i karakter og arbejder igennem. Trafikken skal I også lære at begå jer i. Fortog. Vi har brugt lige så meget, kan I se, i rush hour om eftermiddagen i Saigon om morgenen. Det er et helt kapitel for sig selv. Man tror simpelthen, det er løgn, og det, jeg kan vise jer lige så mange billeder, jeg vil. Det skal opleves. Min kone troede, jeg var blevet vanvittig, da jeg ringede hjem første gang, jeg var derude. Og sagde, jeg lige går over vejen. Men da hun så kom derud, hun har også nu været derude 11-12 gange. Så kan hun godt forstå det, og alle jer, der er med derude, vil sikkert også både kunne se det og forstå det. Og man skal altså bare gå ud i det. Man skal ikke begynde at overveje, om der bliver et hul i det, fordi det gør der efter alt sandsynlighed ikke. Så man går ud i det og holder måske lige en hånd op, og så kører de lige så pænt og fint udenom jer. Så det er spændende ting. Man skal også kende de rigtige steder, de pagoder, som der er her, det er de unge buddhistiske kvinder, som de sidder og laver jeres, den mad, vi skulle spise den dag blandt andet. At vi kommer ud og kan komme tæt på dem, og kan komme ud og snakke med dem og se dem ude i køkkenet. Finde de rigtige landsbyer oppe i bjergene, tage de rigtige steder hen på cykelturene, så vi ikke bare kører kortege med andre. Altså, og der er det vores mangeårige lokalkendskab, vores samarbejdspartner derude, har vi brugt i alle årene. Det er de samme lokalgarder, der går igen. Vi kender hinanden helt ind under huden, og siger, nu er det, vi de forstår, hvad er det, vi mener, hvad er det, vi eftersøger, hvad er det, vi efterlyser. Det kom som et chok for dem, da vi sagde, at vi vil se noget mere end som tilværdighederne. Oh, you want to see real life. Oh, I vil se det virkelige Vietnam. Og det blev de revet stolte af. De blev glade for, at de måtte tage os med ud og introducere os og vise os sådan nogle billeder, som det, I ser her. Altså, vi kommer ud af der, hvor vietnameserne de er, de lever, de arbejder. På godt og på ondt, og på smukt og køretøjer, vil I også se, det er voldsomt, hvad der kan være på en cykel, eller på en bagskærm, eller på en motorcykel. Det fylder en del. Og det er altså nogle af de ting, man skal også kende, de hvor tager man hen, når man skal ud og spise lokalt. Jeg tager det ind, jeg går lige den her hektik i det her billede. Fordi det er sådan, der er. Der bliver snakket og grint og slurbrot og spist nudelsuppe. Det er helt forrygende. Og det kræver, at man er, hvor man er. Også når vi er nede med Kongdeltaet på de sejlture, vi har dernede, at vi kommer hen der, hvor der foregår. Også, fordi selvfølgelig er noget af det noget, der bliver lavet for os. Men man skal hen og se, hvor er the real life. Ud at se også kvinderne, de knokler på, når der skal laves mursten. Ud at se dem i øjnene, ud at høre til deres, på deres åndbræt. Få spurgt dem lidt til, hvordan er det at være højt op i årene, og alligevel sidde og knokle med tons tung mursten, brænde dem traditionelt. Det er det, det handler om. I skal lære Proudhon, som jeg sagde, indledningsvis, og det er, ja, det er den, man skal bruge. Det er en historiefortæller. I kan se det inden fra litteraturtemplet i Hanoi, og det har man så overført til 100.000 dongsedlen. Og det skal man lige vende sig til, at det er 10, 20, 50, 100, 200, 500.000. Men det er ganske let, og vi skal nok hjælpe jer med, at hvordan I får regnet ud, hvad sådan en 100.000 base her, den er. Og så kører det bare på skinner. Jeg synes simpelthen, det bør man gøre. Det er en del af den oplevelsen i Vietnam. Det er en del af den lokale oplevelse. Det er det. Der kommer lige lidt flere billeder. Jeg kan se, der er blevet lagt lidt rigeligt ind her til sidst. Det var, hvad jeg vil fortælle jer i dag.